Der er jo en måde, podcast, podcasten Snil kan tjene flere penge på. Ja. Ja. Det er jo bare at opdele den. Ja. Det er ja. bare at lave to afsnit. Ja. Ja. Yeah. Altså også fordi, at på, på, på Spotify kan jeg ikke lægge reklamer ind efter to og en halv time. Oh. Øh, fordi jeg kører hver halve time. Men hvis vi oh. kører to podcast, så vil den jo være kortere. Ja. Og så vil ja. jeg bare kunne følge det ud, og så vil ja. du tjene langt mere på Spotify. Ja, og så følger også YouTube. Ja. Og man vil få flere visninger. Det vil vi også. Ja. Tror jeg. Eller sådan, altså ikke fået podcasten. Nej, nej. Men sådan, men samlet set ville det jo. Det de, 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 tænker jeg jo 100% det ville. Det er den store det evige teori, vi kommer til at... Ja. at kommer relevant podcasten til at dele sig? Vi det er, er min store drøm. Det er min store drøm. <laughs> Nå. Okay, simpelthen. Okay, simpelthen. Jamen, jeg, har, jeg har drømt om det i mange år. Da, okay. <laughs> men du har ikke sagt noget. Jo, jeg har, jeg har bragt det op flere gange. Okay. Jamen så Jeg har altid drømt om at optage det på. Hvis der ikke er mandagskamp, optage mandag morgen. Og få den ud mandag allerede. Så Premier League er fuldt relevant. Ja, og det vil være, og det vil, altså, men så kun fodbolddelen mandag. Ja, ja, ja. Altså, man går op til begge dele. Det er jo lige meget. Ja, ja. Random snak kan jo komme ud uden over Det er true. Og så hvis der er en mand, der skal komme op, så er man tirsdag. Ja. Det, det vil være... Også fordi man, så kan man altid sælge sit fodboldpodcast til fodboldsponsor, og sit normale podcast til ikke fodboldsponsor. Mm. Du får også det også til at lyde, som om vi er sådan en sponsor højre venstre. Nej, men jeg siger bare, det er nemmere at sælge. <laughs> altså, det produkt, vi har nu, er svært at sælge. Ja, lidt. Også. det ved jeg ikke, om det er. Fordi der er alligevel publikum og sådan, til det, og der er jo masser af visninger i det. Så ja, men ikke... der er ikke en fast målgruppe. Når du skal sælge et produkt, så skal du forklare, hvad målgruppen er. Det kan du ikke med vores podcast. For hvis du siger, at den er fodbold, og du så lytter to og en halv time igennem, og der, der stadig ikke har været fodbold endnu, <laughs> så er det svært at sige, den det er en fodboldpodcast. Ja, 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 det er også rigtigt nok. Det er, det er selvfølgelig rigtigt. Altså, ja. der, der tænker jeg også, at en anden fordel kunne være ved, fordi vi har nogle gange haft, så har vi haft en random snakdel, som har været en halvanden time, to timer eller sådan noget. Og så kommer vi til fodbolddelen. Og så har vi det der med. Ja, så skal man skynde sig, fordi det skal være under fire timer. Jeg siger den klassiske regel er ja. under fire timer. Altså hvis vi så i stedet for bare kun at fodbold, og du er allerede op på to timer, så, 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 skulle du ikke være sådan. Og oh, vi er nødt til at runde af nu, fordi så er den ellers over ja. fire timer, så kunne være sådan, nej, vi kan sagtens snakke en halv time til en time. med, at have der er for fem det. timers podcast på en uge, det pludselig. Det var, det var så skønt. meget. Men altså. Ja. Når det, når det alligevel er for ud. Ja. Yeah. Jeg tror, det vil klare sig meget. Jeg tror, det klarer klare sig fint. Okay. Så... Og igen, så kan folk sådan vælge ud på en eller anden måde også. Ja. Altså, så, så tror jeg, man kan opdele lidt. Så tror jeg det faktisk, det kunne være spændende at se. Jeg tror, der er mange, der kun vil høre random snak, mm -hmm. og så er der mange, der kun vil høre fodbold. Mm -hmm. Jeg tror, det kunne være rigtig sjovt at se fordelingen, fordi lige nu ved vi det ikke rigtigt. Vi ved, at der er mange, der skipper til fodbold, jeg tror der er mange, der bare sidder og hører den af det lige nu, hvis de ja. ikke er med stress over deres sidste eksamen eller alt det der. 100 ja. Det er sikkert, der, er sikkert mange, der sidder og hører den her på vognturen. Altså, kom nu lidt. mere? Det er jeg forhåbentlig. Det, det, er på højtaleren. Ja, relevant for godt. Hey, turn your shit up, man. Ja. <laughs> <laughs> Umen, <laughs> hvis fint. der er en, der sidder den på, at han skal ud af vognen. Ja. Altså, straight up, han skal ud, af vognen. Ja. Uh, ja. Ej, jeg, vil, jeg vil være sygt spændt på at se jer visninger på Rain Up ja, ja, den tror jeg vil være lidt mere middelmådig, men jeg tror, at det stadig stadig klare sig fint. Ja. Sikkert. Sikkert. Også fordi man så kan man hele tiden, hvis man har en podcast, der ryger ud, lad os sige, mandag og torsdag, eller sådan noget, så vil de hele tiden kunne skubbe hinanden videre i anbefalet, i stedet for at du skal vente en hel uge på, at du kan ryge anbefalet igen. Fordi der ikke er et podcast anbefalet på YouTube eller noget. Det er rigtigt. Og så tror jeg også, det vil være... Måske også give flere visninger til den dag, fordi det ser mere overskueligt ud at trykke ind på en halvanden til to timers podcast frem for fire timer. Det er rigtigt, fordi altså nu, altså jeg... Det, det er alle, jeg snakker med, som ikke lytter til vores podcast, det er sådan, de siger. Ja, lige ja. præcis. Og, men, og, og, også, også folk, jeg snakker med, som er sådan in the business. Altså nu har jeg snakket lidt med, øh, med nogle andre øh, podcast host og så videre, øh, og de siger alle sammen det der med sådan, ja, tre og en time, det er fandme svært at sælge. Og det er det. Det er det. det er For det er langt. sygt svært. <laughs> ja. ja. Fordi to timer, det er mere normalt fra en podcast selv, selv det er der mange der er sikkert vil tænke faktisk langt Ja og vi, Ja det er det også at to timer er langt Ja, ja. Men vi er bare 53 Kan sidste Kan Men det der så kunne det være fedt nok Og sådan totalt gå all in på At man sådan Okay men så har du en time eller, eller andet, Hvor du virkelig skal lave et produkt Til random snak ja. Hvor folk de sådan Helt selvfølgelig føler sig Ja Hvor man er locked in Ja Locked in Locked in fam yeah, Ja lige ja. præcis Ja ja og Ja og Ja okay det var også Begge det, jeg sagde før Men det der med fodbold også at så, altså, yeah. Du, du, kan lave specifikke indslag, du siger, det tager vi der, og så har vi specifikke indslag, det regner også hold det adskilt, og ikke være bange for, om oh, vi skal heller ikke have for meget her, fordi vi skal også have plads til det andet, og sådan noget. Det er bare sådan, nej, nej, vi kan bare køre to podcasts, og hvis de så begge to bliver to og en halv time, fint nok. Men hvis de var til sammen fem timer, det ville være no fucking chance. Ja, ja det ville være helt kaos. Ja. Men, men jeg tænker også bare mere sådan, jeg ved ikke, om det er mig, der tænker det for meget her, men om de så skulle, om, om der skulle ske noget andet her, når det så var noget fodbolddel, så man kunne kende forskel. For fra Altså formdagen skulle være anderledes. Ja. 100 procent. Det var jo så bare lige at rebrande det ud. Uh, ja. ja. det er det. Til noget andet. Det vil ikke være det problem. Thumbnailen vi skulle være to forskellige thumbnails. Det er ikke fordi, jeg magter at lave to studier. det, okay. okay. Det, der, der, det, jeg, det jeg er, der, er tror jeg ikke. ja. <laughs> ja. <laughs> vi får sådan nogle mænd der bare... Ligesom det der er sådan, fra Karst, der bare går... <puss> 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 så er vi klar. Ja, yeah, præcis. Hvor det jo er... Hvorfor de skiftet bare det hele. Ja. Uh. Nej, den, den, går nok ikke. Men det andet, det er jo Altså, det er jo ja, noget, ja. Man kan reelt se, altså du kan optage det hele på samme dag, hvis det er det, man føler for. Ja, eller ja. man kan fordele det ud. Det er jo sådan lidt whatever. Ja. ja. Men ja. så er jeg også enig i, at, at for mig en af de største fordele vil netop være, som du siger, at hvis det ikke er mandagskamp, så optage mandag. Og få det ud mandag. Ja. Og det vil også være lettere for. få... Fordi det er nemmere at få podcasten ud, når den er, lad os sige, halvanden times fodbold. Ja. Fordi så tager et halvanden time at rendere. Ja. Så hvis vi er færdige kl. 12, i stedet for kl. 2, jamen så den, kan den være ud allerede kl. 2 eller 3. Ja. Hvor man så kan se random snak, den kommer ud på et fast tidspunkt. Fordi den kan bare optages whatever, så Og så ja, ja. få den ud dagen efter. Ja. Ja, det det. Men overvejen en Premier League tema podcast, som vi jo er, der ryger ud om mandagen i stedet for onsdagen. Ja, præcis. Ja, det er rigtigt. Altså, det vil være crazy. Og så hvis mm. der er en mand, der skam, så optager man bare tirsdag. Ja, ja det Men jeg synes faktisk, low hvis man delte op i to, så synes jeg også, man skal optage på to dage. Udelukkende for, at produktet bliver bedre. Det synes jeg. Sådan vil jeg også have det. Fordi så føler jeg, at hvis vi møder op til random snak, så er det ligesom der fokuset er på at ja. produktet skal være. Altså sådan. Som man siger, så kan man, logge ind. så kan man logge Det kan man. Ja. Det vil jeg i hvert fald, fordi ja. Men jeg tænker også mere på dit uniliv, så det var mere derfor. Det er det, der er problemet. Det er det, der bliver problemet. Og det, Men, og det, det, hvor... det, det, er det evige spørgsmål. Øhm, du når jeg bare for... til at droppe ud, eller hvad? Hvad for noget? Så droppe ud? Ja, skal jeg bare gøre det. Ja. Jeg ja, er nu der min en ej, jeg glæder mig til at se Miss Kima, fordi ja, hvis der bare står sådan, du er bare fri mand, der altså er sådan, oh my god, vi gør det. <laughs> ja, så gør vi det. Altså, altså, så, så, jeg, jeg skriver med det samme, boys. Gode nyheder. Hvornår, for, hvornår var det, du fik det, sagde du? Jamen, det ved jeg ikke. Er det ikke 1. august, eller så? Jo, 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 det, vi skal først helt der. Det er noget, fordi det kunne jo være fedt nok for os, uden at sådan, men, men sådan, hvis vi startede, lad os sige, for Premier League start. Ja. Yeah. Ny sæson. Ja. Yeah. New season, yeah, yeah, new relevant podcast, new people. Kraus, du bænkede. Ja, fandme. Det er jo den. Bænker, <laughs> <Okay>. <laughs> hvis det er, at han har ramt bunden ja. jo, så, Lidt Åh oh, Ja, fuck Ja, undskyld mønsker Rest in peace Ja, det kunne være Jeg kender en, der har. Jeg kender en, der startede på uddannelsen sidste år Jeg kunne faktisk prøve at skrive til ham Og være sådan At mulighed At, at have fri om mandagen Nå no. <laughs> Ja, og, ja. <laughs> Der er vel ikke noget uni, der er obligatorisk? Øh, nej <laughs> nej. Så er det nej Man kan altid tage fri ja. Ja, ja, det er rigtig nok, hvis du har lyst Det så det være så ved hele Fordi det er faktisk det er lidt en skam Som jeg fandt ud af, da jeg startede på uni det ja, er, der er noget, der hedder aktiv deltagelse. Ja, det ved jeg godt. Hvor, ja, der er mange af fagene, hvor, ja, ja, så kan du gøre det, som du har lyst til. Men der er lidt ligesom også nogle af fagene, hvor, hvis du ikke møder op seks gange eller sådan noget på løbet af et semester, så bliver du smidt ud. Ja. ja. Så er sådan, okay, shit. Altså, seks ja. gange i løbet af et semester, det er, altså. ja Ja, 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 du kan have sted med meget, så, så er det virkelig, fordi du ikke gider det. Altså. Ja, det skal <laughs> man sige. Så, ja, ap hey, apropos øh, uni. Merns, han sgu da, øh, han har afleveret... Den der ja, opgave. Det er rigtigt. Skal han bare få forsvare den, I guess? Skal han det? Det ved jeg ikke. Det gik jeg bare ud for. Skal folk ikke det? Ikke nødvendigvis. Det, er det, det ikke bare det der med, at han vender i tur? har vi snakket om det her på Discord, eller har vi snakket om... Jeg føler, at ja, jeg er det syge lige nu. Altså, snakker? altså, altså, han skrev det her tweet med, at han skulle skrive en eller anden øh, opgave, Nå. som han basically ikke var startet på sådan to dage før, og han skulle skrive i alle eller sider. Ja. Og så kom han jo i mål med det, og det var... Altså, bogstaveligt talt, hans sidste opgave, han manglede at afleveje inden han er helt færdig. Så han kan faktisk ikke gøre mere nu? Nej. Damn. Æ, det er i Guds hænder nu. Damn. Shit. Ja. Det er svært vildt, at jeg skulle vente to uger på det. Ja. Det er så lidt... Øh. Ja, ja, det er også det. Fordi jeg føler, at han har den feeling, jeg havde, da jeg gik ud af sådan en dansk eksamen på HF. <laughs> du, når du går ud, og så venter du på at få karakteren, så står du derude i sådan tre minutter, og du bare sådan... Altså, jeg har faktisk teknisk set done nu. Jeg, skal legit ikke gøre med. Jeg skal bare ja, lige at ja. høre tal, og så går jeg. Og, så man, så man, og det skal jeg bare gøre i to uger. Ja, ja. Ja, og rigtigt, ja. Og det jeg siger, er sikkert, at han har hovedet for en karakter, og det er ikke, hvad han bare får sådan bestået eller ikke bestået. Ja, det er rigtigt, ja. Det, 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 ved jeg jo faktisk ikke om det er bedre eller uden karakter. Øh, men ja, øh, jeg vil sige, jeg kender Merns. He's got this. Jeg kender, det... Også, jeg kender også Merns. Manden skrev til mig i går, kan I få en just Eat kode Okay. Og jeg sagde bare nej. Og så skrev han, jeg er syg. Jeg skrev Møns. På mit liv, jeg giver dig aldrig en kode. <laughs> altså, så... Men kan du skaffe kode af det? Jeg sagde også, at jeg ikke havde en kode. Men jeg sagde, at hvis jeg havde en god, vil jeg heller ikke give okay, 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 okay Ja, fordi dine, de var udløbet Ja, mine var udløbet Ej, Det var sygt lad. Så havde jeg sådan jeg Skrev jeg ikke det til dig? Jo, da jeg, jeg tror, det var Laura jeg er, der skulle bestille mad, ikke? Mm. Og han havde sendt mig sådan 20 koder Helt sikkert, mand mm. Så øh, indtil jeg bare Udløbet her Nå, okay, så er det sikkert, den, der sikkert en eller anden, der har den Gør det igen Udløbet, udløbet Så er alle bare udløbet ja. ja, inden 1. maj Og Det er lidt sindssygt, når du sætter den til mig 4. maj <laughs> <laughs> Det kan jeg ikke gøre. Det var sygt, de sendte, Altså, de ikke siger dato på, når jeg får dem. Ja, det er faktisk lidt vanvittigt. Altså, de, de, sendte mig 350 koder. 350. Hvad skulle jeg gøre? Ja, så skulle du, Hvis du vidste, at de udløber dig, så kunne du have lavet fucking 100 giveaways. Ja. Ja, Jamen, ja, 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 jeg det, ved, jeg, det, jeg også har lavet giveaways på det, men jeg, er sådan, jeg kan ikke huske, nogen jeg har brugt. Fucking hell. Men der vil jeg så sige, Matt, i mindste fik du koder. Hvad fanden, jeg? Hvad mener du? Nogen? Hvor er mine min, koder, Hvor min, koder? Bro, min bro, bro, koder kig på? Dig. Du har ikke brug for flere koder. Oh, det det, jeg, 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 er jo, jeg, er jo, et træningsmarker herovre for... Hvad hvis, hvad hvis jeg vil bestille en slat? Godt. Ja, Nej, jeg tænker på det Okay, okay, okay. H okay, så du det tænker jo. ikke på mig, eller hvad? Det har jeg opgivet på. <laughs> der bliver, der bliver kørt pizza og sådan noget, så ja. det er fair nok. Sådan det er jo. Så må vi ja, ja. løbe de der 10 km og sjov. det Har du gjort det med? Ja. Okay. Ja, jeg spiller paddle og alt det der. Damn. keep on going. Still going strong. Keep on the grind. så skal vi spille måske to fodboldkampe i den uge. I hvert fald en her onsdag, og måske en fredag. Åh. Oh. Ja, ja, så der bliver dyrket masser af motion cross. Bare ja. rolig. roligt. Men, for, øh, jeg men jeg skal være ærlig sige, sådan, lige det der takeaway, at nu, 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 nu <laughs> bliver vi lige nødt til at gå væk fra det, fordi igen, altså har man halvanden uge der har tinderbox. Ja. Ja. Det ved jeg, det bliver tre dage, hvor jeg kommer til at være rigtig dårligt, som vi ved efterfølgende. Ja. Så, ja. Ja. så det skal du sørge for, at der er plads til. Så ikke mere, ikke mere, ikke mere takeaway nu, mere. Ikke med at tænke ikke det. Jeg, jeg er faktisk retarret. Ja. ja. God idé. God idé. Ja. Det er også i dag, som Sulek starter på hans bulk. Så kan du i dag starte på dit cut, og så kan I køre den reverse, og se, hvor langt de kan komme fra hinanden. Det er lidt det. Det er, lidt mm. det. Det er derfor, jeg har taget en skyr med. Nu kommer jeg altså for sent, men så har jeg tænker mig, du ved, så spiser man lidt inden. Ja. Lidt med. Så tager man det efter. Bum, så har du morgenmad frokost for fucking 500 kroner der. Det er smart. I stedet så ja. så kan I tage det der, hvis jeg har lyst. Nej, jeg nej, ved, nej vær, prøv at se. Prøv at se, du tænker overhovedet ikke <laughs> på mig. altså, det er jo, du lukker bar, mig jo. Det, det er jo bare, hvad hedder det, kulhydrater, som giver energi nej. Så man kan producere en god podcast. Nej. Aha. Så. Måske tager jeg en senere. <laughs> Men, uh, Jeg ved jeg ikke engang, hvad det der det er. Jo, det er, hvad der er kerne... Nej. Kernemilk. Ja, kernemælk, tror horn Ja, ja. Kern, ja, det hedder Jamen, ja, ja, det, det ja. det, hedder, det hedder et med sådan k... Eller en horn. Eller jeg tror, det hedder kernemælkshorn.